Så har været meget af forestillingen fra de to foregående gange, og vi har alle sammen lagt så meget i det, så det er herligt at få lov til at prøve det en tredje gang. Det har været et foranderligt år i det danske kongehus. Nu vender hans majestæt tilbage til noget, som vi ved, at de var meget af. Hvordan har 2023 været for det? Det har været et travlt år, heldigvis, og det er jo dejligt. Og så havde jeg den store glæde, at vi færrede prins Christians fødselsdag her for en uge siden. Lidt over en uge siden. Det var sådan et af årets højdepunkter, det er der ingen tvivl om.